Okay, hej. Det er vores videopræsentation i idræt, vi skal tage og snakke om. Yes, og vi har taget udgangspunkt i Alexanders starttest, sluttest og hans træning. Og så vil vi ligesom forklare det gradvist. Så hvis vi lige hurtigt nævner mine resultater i forhold til start- og sluttest, så i min starttest, der brugte jeg 9 minutter og 39 sekunder. Og i min sluttest, der brugte jeg 8 minutter og 5 sekunder. Og i forhold til så min træningsplan for ligesom at få en bedre ildoptagelse, så jeg kunne klare bedre i den her test, så har det været primært styrketræning, hvor jeg træner nogle forskellige muskelgrupper. Så har jeg også haft fodboldtræning en gang i ugen, og så har jeg også løbet nogle ture rundt omkring. Og hvis vi starter ligesom med min fodboldtræning, altså der i fodboldtræning, eller når man træner fodbold, så er det jo ikke sådan en lang, konstant hastighed, man har. Det er jo meget sådan intervaller, hvor man hele tiden ændrer sådan, hvilken fart man har. Det vil være, at man ender i en sprint nogle gange, hvor man får rigtig pulsen op, og så kan det være andre gange, hvor man enten går eller lunder lidt rundt. Så det er altså ens puls og ens sådan hastighed, den kan variere meget. Og i fodbold, der arbejder vi også primært sådan med den aerobe respirationsproces, hvor vi ligesom den her fodboldtræning, den var jo også i lang tid, og der arbejder vi ligesom med ilt i det. Fordi det løber lang tid, ikke? Ja, det er præcis. Og så er der jo selvfølgelig også sprinterne, hvor det er så den sekundære proces, hvor det løber, for eksempel hvis det er en hurtig kontra eller sådan noget, så er det så den anaerobe, fordi at du ligesom arbejder uden ilt. Ja. Og det var meget kort, omkring de der 28 sekunder, og det passer rigtig fint til det. Og så i fodbold, der bruger man også en god blanding af de her type 1 og type 2 fibre til sporten, og det har vi simpelthen en flot figur fra Juvio, der viser os her, som underbygger det. Og der kan vi så gå ned her, så kan vi se fodbold for eksempel, og så går vi op her, så kan vi se, okay, det er næsten 50-50 af, om du er type 1 og type 2. Hvor vi så har type 1 selvfølgelig, fordi at du skal jo kunne være hurtig, du skal kunne virkelig yde effektivt på dit anaerobe arbejde. Men du skal selvfølgelig også have en god kondi, fordi en kamp den varer i 90 minutter, og derfor så løber du også rigtig mange kilometer. Så det er også lidt afhængigt af, hvilken position du spiller, men vi synes, det var rigtig fint lige til at underbygge det her med. Yes. Ja. Og så din styrketræning, Alex. Ja. Når jeg har været nede og træne, altså sådan styrketræning, så har jeg primært sådan, trænet de klassiske med push, hvor man træner med tricepen og så brystet, og pull, hvor det var bicepen og ryggen, og så har jeg også haft nogle enkelte leg days. Det blev ikke så mange af dem, men de var der i ny og næ. Og det handler jo meget om sådan, sådan altså det her med det eksplosive, når det er, at for eksempel når jeg skal bænke, så skal jeg være eksplosiv for at kunne få den op. For det giver jo ligesom noget til tricep og bryst og så videre. Ja, det er også den anaerobe proces. Ja, fordi du ligesom ikke ligger der i sådan voldsomt lang tid, og det bare går meget hurtigt. Altså det er måske 3 sæt, du kører, er det ikke? Jo, primært. Og så hvor mange reps? 7-10 stykker? Jeg plejer at køre til failure, bare lige for at få det mest ud af det. Men jeg plejer, når til failure, så når jeg nok omkring de der 6-7 gentagelser. Ja, så det er høj vægt, ret eksplosivt. Ja. Og det kan vi jo så gå ned her. Og så hvis vi går ned til Alex, kan vi lige gå over til den næste. Yes. Og her kan vi jo så se, for eksempel, på den her graf, der har vi jo noget omkring vores muskelfiber sammensætning. Og så har vi noget om muskelfibernes størrelse, altså hypotrofien. Og så har vi noget om nervesystemet i forhold til at aktivere dine muskler. Og der kan vi så se på den her flotte graf her, hvordan Alex for eksempel, fordi vi kan se, det er en af grundene til, at du har forbedret dig fra din starttest til din sluttest. Og det er jo blandt andet de første 3-4 uger af træningen, hvor vi ser en ekstrem øget styrke her. Og det har rigtig meget at gøre med nerven til, nervesystemet, som går fra hjernen til musklerne, som bliver meget bedre til at aktivere musklerne rigtig hurtigt i forhold til, når du begynder at træne. Og det er derfor, vi kan se en så stor øget styrke helt her i starten, fordi det simpelthen
bare gå ned, og så får det aktiveret dem meget bedre, og det gør dig stærkere. Men så går der jo lidt tid, og det er så måske herover hvor vi er sådan 8 uger inde, hvor vi kan se, at hypotrofien, den begynder småt at stige. Og det er jo størrelsen på musklerne, vi kan se begynder at stige der. Ja, og det viser os bare, at hvis du skal have større muskler, jamen så skal du være tålmodig. Det kommer ikke helt af sig selv, der går noget tid, men du vil hurtigt kunne se en øget mængde i din vægt under din træning. Og så hvis vi også lige kigger hurtigt igen på den her styrke, så på et tidspunkt så når man jo også en sådan maksimale styrke. Altså, der er jo en begrænsning på, at vi kan jo ikke bare blive ved med at blive stærkere og stærkere, fordi det bliver så urealistisk, når man kommer rigtig højt op i de tunge vægtklasser. Så det er derfor, at den også blandt andet flader ud, hvor vi så kan se, at hvis jeg gerne vil fortsætte med at blive stærkere og stærkere, så er det jo sådan noget som anaboliske steroider, der skal hjælpe mig for at blive stærkere, fordi at hver menneske har jo ligesom sin grænse for at blive stærk. Ja, så er det i hvert fald nogle andre forslag, som skal til. Altså, så skal du til at bulke op og gøre en masse ting, og så går den også meget langsomt opad, men ja, selvfølgelig, det er jo klart, at vi ser også de rigtig store mennesker, som efter et stykke tid, altså det er også de her 8 uger, hvor anaboliske steroider virkelig tager fart, altså hvor du virkelig kan se en øget styrke her. Ja, og det er egentlig primært det, vi vil komme ind og snakke om. Ja, så havde vi jo egentlig også lidt omkring crossfitten, altså, og det var det her med, at vi bruger primært den her mælkesyregæringsproces i CrossFit, fordi at de øvelser, vi har lavet i testen her, de har været meget, altså det har været rigtig mange gentagelser med kropsvægt. Eller meget udholdenhed. Ja, lige præcis. Og det der selvfølgelig også er sket, når du så blandt andet har spillet fodbold, det er, at du har fået bedre kondi og ligesom er kommet ind på at skulle udskyde, altså du er blevet bedre til, du har udskudt den her mælkesyregæringsproces, så du kan holde længere tid. Ja. Før man ligesom begynder at kunne mærke det. Ja, så, og det var egentlig primært, det var vores. Det var vores lille oplæg omkring, min ligesom fremskridt i forhold til de 2 tester, jeg tog. Yes.